han siger, hvis jeg tager den, så bliver jeg jagtet. Ihjel måske. Hvor skal du køre hen? Hvor skal du hen? Jeg kører først på McDonald's, og så kører jeg hjem til Støvringen. Støvringen. Hvis den har så meget elektronik på. Ellers så bare på Sygehus Syd. Hvad skal du i Sygehus Syd? Måske have tjekket min brændstof. Og måske køre en over. Jeg har før følt et chok. Så smagte jeg ost. Så smagte jeg ost. Og hvem fik ud af at smage ost? Det gav mig livet tilbage. De står og venter på mig. Men jeg sætter mig ind nu. Vi ses, bitch.